Kom nu, tag nu de point! Kom Martin, jagte! Kom Martin! Arbejde! Arbejde Martin! Tillid! Kom her! Tillid her! Sådan her, kom. Alene. Bare kør afsted! Afsted! Vi bliver lige trænet! Ja! Hvor er det tæt på? Let. Vi var lige med dænke igen næste gang. Kom Martin, ned igen, kom! Løb med den! Sådan! Kom lidt! Linke! Det er fremragende, Mathis. Den er der næste gang. Det er fremragende. Vi er lidt mere efter i dag. Ja, ikke den røvdommer, var det det? Kom, vi vil med at arbejde derinde, Jesper! Jesper, stå nu sammen! Kom nu! Ikke længere frem, Mathilde, det er bare der. Bare der! Lidt tilbage, Majs! Længere ned! Pis, mand. Hold kæft, hvor det er så kujonagtigt. Søren, nice. Ikke? Kom igen, Mathilde, kom igen. Lidt ned igen, kom lidt ned igen, kom. Din højre dænke, kom. Mathilde, kom! Mathilde på bolden, kom! Bliv central, Mathilde! Mathilde, bliv central! Bader, Jakob, bader! Jakob, bader! Alene! Kom med sin hjælpe! Falde, Denke, falde, kom! Falde! Kom med!
igen, Martin, kom! Kom igen, kom! Kom alt, hvad du har i dig, Martin. Martin, der er 5 minutter, kom så! Samle med de andre, Martin, igen. Samle med de andre, kom! De skal bare lige have Martin lidt længere ned, så de ikke bare står i skud. Ja, men det gør jeg. Jeg tror ikke, den er. Ja, hvis de får det meste fødselsmål, så ligger jeg i. Ja, men vi skal ikke have folk i det. I vores frispark, gutter! Kom bare! Skub det lidt opad! Ja, det er noget af det vildeste, jeg har set. Jeg kommer aldrig nogensinde til at dømme på højt niveau. Det kan jeg sige til jer nu. Det behøver jeg slet ikke at prøve på. Jeg fik en lille bord for at gøre. Søren! Over mod Martin. Anden bold. Ja, Denke. På kroppen af ham. Kom Martin, videre. Det er mig det. Helt ned til midten, Martin. Bare ned til midten. Ja, Lillevogter. Nu er du forstyrret de der tilskud derovre. Jeg kan se det derovre, jo. Du er i gang. Nu må du da kalde dommer nu. Det skal da ikke stå og kalde øl i hovedet på mig, mand. Gider du kalde dommer over en gang? Jeg kan ikke komme noget ved linjen. Vi tager med bag. Gider du bede dem om, at de skal stoppe af? Du skal ikke stå og kaste øl på mig, mand. Du kan sgu da bede dem om at tage fat i dem, som du skal. Noget ved tilskuerne. Det vil sige, hvis de løber ind på banen, så kan du ikke gøre noget med dem. Hvad der sker? Ja, du kaster lort ind på mig, så gør jeg sådan noget på vandet. Jeg tager mig hovedet frem. Jeg synes bare... Linjedommer! Linjedommer! Du er jo ikke få ham der væk nu. Det er jo. Hvad fanden laver I, mand? Hvad? Hvad du laver? Få fokus på banen. Du er nødt til at falde med, Martin! Kom Martin, kom nu! Træneren, han kaster vand efter en bolddreng. Hvad fanden er det? Nej, han starter bag ved målet. Jeg sidder i bestyrelsen. Det er fint, klub. Prøv lige at høre her. Jeg taler fint. Kom Martin, kom! Vi skal gamle over os opført. Flyt dig fra området. Vi er gang med fodboldkamp. Gider du ikke få dem væk? Gider du ikke få dem væk nu? Ingen dommer, det er bestyrelsesmedlem, der står overfor. Dommer! Få ham væk herfra. Dommer! Jeg kan simpelthen ikke nytte noget. Dommer! Gider du ikke få de her væk nu? Han står og kaster øl på os!
Hold kæft, det skal derind, det her. Og nu, altså, du kan stå på os. Som kampen. Kom videre, videre, videre. Videre, Mathilde, kom nu videre, kom! Kom videre, Mathilde. Batter, Jakob, batter, kom! Mathilde, fald lidt, kom! Mathilde, fald lidt! Ud! Og du tør ikke gøre en meter ved det. Løft dit vand herovre. Dan! Dit vand. Dan! Idiot, mand. Nu er tredje gang, vi bliver overfaldet her, du. Står og kaster øl og vand på os. Kan du stoppe det en gang? Det er, han er træner. Gud ved dig, mand. Nå, sæt dig nu ud. Han har set. Ja, helt skat. Jeg vil lige, hvad han har at sige til dig. Det er ikke godt, at det virker en sanktionsmulighed. Og hvad hvis der kommer en her? Hvad skal der så med? Hvad gør vi så? Du kan indberette til DBU, og så får hele rundt. Okay, så det er ikke nok, at man får kastet øl i hovedet sådan noget? Under en fodboldkamp? Det er ikke mulighed for at gøre noget mere. Martin, vi har vandet på kamera, så du skal nok få det for det. Vi vil godt bede publikum over på den modsatte side af speakertårnet om at holde fingrene væk fra træneren og Jesper, som har problemer. Bare samle, vejs den anden side, kom! Kom. Ej, Mikkel! Lad nu bare let tage den! Let, kom! Let! Hele vejen, Søren, kom! Hele vejen, Søren, kom! Kom, Martin, ind i midten, kom! Martin, der er 30 sekunder, kom ind i midten! Eller dig selv, Martin. Martin, ind i opsamling. Ind i opsamling. Martin, der er 3 minutter kamp. Du skal lige æde de sidste 3 minutter, Martin. Ind igen, Martin, kom! Hey, Tussas! Kom nu, lad os jagte! Skal tage duellen, venner, en af jer. Ind i midten igen. Ind i midten igen. Kom Martin, ind i midten. Kom, sidste løb, kom, sidste løb, kom. Giv alt, hvad du har, ven. Alt, hvad du har. Sådan! Nej, den er grim. Hvorfor kan det gå, der mand? Kom nu videre, videre, kom nu videre! Hey! Videre, Dække! Videre, Dække! Fremragende, Dække! Bliv ved! Det er ja! Nej, stærk kæmpe, Dække! Og frispark! Kom nu videre, videre, videre! Kom nu, der er en kant! Kom nu videre!
Arbejde! Godt, Morten. Bedre, Morten! Bedre! Tiden er gået, dommer! Nu 5, dommer! Nu 5! Hvor lang tid har du, dommer? Kom, jagte, Martin! 5 til. Kom, Martin, kom! Martin! Der spiller 6 nu. Sidste runde har vundet. Hvor lang tid har du, dommer? Spiller vi til vi scorer, eller hvad? Kom, jagte, Martin, jagte! Jagte! Dommer! Har du gennem 5 mere? 6,5. Så det, Martin, kom. Det er 5 minutter. Nu spiller 7.